Jeg synes bare, det er sådan lidt overdrevet. Nogle af os har kæmpe villaer med et stakit omkring. Nogle har udsigt til en baggård, nogle slet ingenting. Nogle har let til smil og latter, nogle er kvalt i krogen. Nogle kan le af klovnens krumspring, klovnens kind er våd. Men den himmelvide forskel, den får ingen øje på. For når mørket falder, bliver alle katte grå. Nogle af os er mega normale, nogle af os er mega normale, nogle af os har businessplaner, nogle af os motherfucking stik narkomaner. Nogle af os er bosser, nogle af os er bums, nogle af os hostler, nogle af os klunser, nogle af os må holde tungen lige i munden, nogle af os voldsumper, nogle af os har grunker i pungen, nogle af os har nosseklunker, nogle af os klukker, nogle af os klynker, nogle af os spytter, nogle af os synker en klump, når de lytter til bumpen. Nogle hundser, nogle står og beundrer, det er lort for det funker. Nogle er goodbye, nogle er hello, nogle er laser og kur og volddår, nogle er hell no. Nogle valgte at gå, nogle valgte at tage ja-kappen på skrå og få sin grå katte på og fyre den af til å. Nogle af os vil stadig stå, når den sidste skål er drukket og natten er blevet skimmelblå. Susan ikke tude, for sådan nogen som os er helt vildt forud, men jeg kan ikke spå. Den var god. Skal du lige se den? Skal du have et stykke? Ja, tak. Den er ikke særlig god. Er den ikke det? Ikke i forhold til, at de plejer, de her økologiske.